Opvarmning af NaHCO3, altså natriumhydrogenkarbonat. Formål. Formålet med denne øvelse med opvarmning af natriumhydrogenkarbonat, altså natron, er at finde ud af, hvilken reaktion der sker. Senere vil vi gennemgå de 3 forskellige reaktioner og se på, hvilken af disse, der er rigtige. Teorien bag øvelsen. Når NaHCO3 opvarmes, dannes der CO2, kuldioxid og H2O, vand. Under reaktionen dannes der en eller flere gasser, og natron bruges derfor blandt andet som hævemiddel ved bagning. Vise hvilken af følgende 3 reaktioner, der forløber, når NaHCO3 opvarmes. Altså de tre reaktionsskemaer ikke er afstemt. Der kan altså dannes et af de 3 stoffer, NaOH, Na2CO3 eller Na2O. Når man ved, hvor mange gram NaHCO3 man starter med, kan man beregne, hvor mange gram af de 3 stoffer, der kan dannes. Teoretisk restmasse. Ved at sammenligne de teoretiske beregnede masser af de faste reaktionsprodukter med reaktionsproduktet efter opvarmning af NaHCO3, kan man afgøre, hvilket reaktionsskema der er korrekt, da der må gælde, at den teoretiske restmasse er lig med den målte restmasse. S står for fast stof, og G står for gasser. Og så har vi en tredje, der er L, og det står for flydende form, altså liquid. Af de forskellige reaktioner skal vi først afstemme alle 3. Det kan man se her i den første mulige reaktion, hvordan vi har gjort. Og det vil altså sige, at vi skal have lige meget masse på denne side og sammen med her. Her der har vi Na. På den anden side af pilen, der har vi Na2. Det vil altså sige, at vi skal have et total her. Na. Så går man videre til H, og der har vi altså 2 H'er, fordi vi har totallet fra før. Og på den anden side har vi også 2 H'er. Så har vi et C, og der har vi 2 C'er på denne side, og vi har et C herover. Det vil så sige, at vi skal sætte et total ind her. Så har vi et O, og der har vi 2 fra før, og vi har 3 O'er her. Så det vil sige, at vi har 6 O'er. Her har vi et O, og et O mere, det vil sige 2 O'er. Og her har vi 4 O'er. Dermed er den første mulige reaktion afstemt. Vi kan se udregningen af molarmasse på NaHCO3 ved at Na har en vægt på 22,990 og H har en vægt på 1,0079, og så har vi de CO, som så er ganget med 3, fordi den er i 3, som så er 15,999. Og det har vi så regnet ud til at være 89,0059 gram per mol, som så er molarmassen. Altså de 84,006 gram per mol, dem fandt vi jo fra før. Og nu har vi de 2,166 gram fra tidligere, hvor at vi, da vi beregnede NaHCO3 inden opvarmningen. For at kunne finde den sidste, altså stofmængden hernede, der skal vi bruge den her trekant. Og der har vi altså, vi har svaret på M, på lille m og på store m. Og derfor skal vi finde ud af, hvad n er. Og for at gøre det, så siger man, at man dividerer lille m med store m. Og når man har gjort det, så får man altså resultatet til 0,026 mol. De nederste stofmængder her, så er det halveret for den tidligere. Og det bliver altså fordi at vi har halvdelen af mængden. Molarmassen heroppe er altså bare Na2O, hvor vi har plusset de forskellige med hinanden. Og for at finde lille m, der går vi igen ned i trekanten hernede,
Og vi har altså svaret på, hvad n er, og hvad store m er. Derfor ganger vi lille n med store m, for at finde lille m. Og det er altså svaret heroppe 0,799 gram. Og det næste gør man i de andre to. 3 mulige reaktioner. Der skal vi finde ud af, hvilken der kommer så tættest på masse af indholdet i dilen. Og den havde vi altså på 0,996. Og der går man ind og kigger her, det er i vores første reaktion ved Na2O, og den er på 0,799. Vores anden mulige reaktion var på 0,52, og vores tredje var på 1,37 gram. Det vil altså sige, at den ligger meget mellem den første mulige og den tredje mulige. Vores anden mulige reaktion, der kan vi allerede se med det samme, at det ikke er den reaktion, der er den rigtige, da NaOH er en base, og man ikke bager med det. Det vil altså sige, ja, som sagt, at vi, før vi har beregnet på den, allerede kan sige, at det ikke er det. I vores beregninger har vi fået vores resultat tættest på reaktion 1, men altså, vi ved, at det rigtige svar er reaktion 3. Der kan også være en masse fejlkilder, med hensyn til, at vi har fået den første rigtige ud fra vores beregninger, selvom det er den tredje, der er rigtig. Og det kan blandt andet være på grund af vægten, vi har brugt til at veje massen, eller på grund af varmen, altså at det ikke har været varmt nok.